Ja, prinsesse Marie var imponeret over beredskabets dag på Allinge Havn, som hun besøgte i sin egenskab af såkaldt korpsmester à la suite, og derfor bar hun også Beredskabsstyrelsens uniform. Prinsessens første opgave var en sejltur, men først hjalp hun lige Beredskabsstyrelsens direktør Henning Thiesen med hans redningsvest, inden hun sejlede ud sammen med blandt andet regionsborgmester Vinnie Grosbøll og chefen for Beredskab Bornholm, Peter Kaas Clausen. Selskabet tog en tur i redningsbåden for, at prinsessen kunne danne sig et indtryk af, hvordan Beredskabsstyrelsens båd bruges til eftersøgning af bortkomne. Og sandelig, om ikke prinsessen selv tog roret og sejlede båden flot til kaj, da de vendte tilbage. Vel inde på land blev prinsessen vist rundt, så hun kunne se alle de forskellige former for katastrofeberedskabsmateriel, der var repræsenteret. Men der blev også tid til at hilse på nogle af de mange fans på havnen og nogle ord med pressen om arrangementets vigtighed. Det er meget vigtigt at have sådan en dag, fordi det er vigtigt at vise, hvor bredt beredskabet er, og hvor mange frivillige, der arbejder her og redder nogle mennesker. Næsten hver dag risikerer deres liv, så det er ret fantastisk, at man tager tid til at vise folk, hvordan de arbejder. Og giver det et godt indtryk at lave sådan en dag som det her, synes de, at man kommer så tæt på at se, hvad det virkelig går ud på? Nemlig. Rigtig godt indtryk. Og det er også vigtigt at forklare, hvordan alt fungerer, de værktøjer, hvordan de bruger det, og hvad det kræver. Så, de har også gennemgået sådan en uddannelse, sådan en grunduddannelse, ja. Blandt andet med dykkerkurser. Det var meget spændende. Meget, meget spændende. Meget hårdt fysisk og psykisk, men meget spændende. Og så overraskede prinsessen med denne oplysning. Men det var en god måde for mig at sige Bornholm, så det var rigtig dejligt. Meget, meget smuk ø. Ja. Er det første gang, de er med? Det er det. Tak. Skal vi? Fantastisk vejr i dag. Det kunne ikke være bedre. Efter rundturen klatrede prinsessen elegant op i denne store beredskabsvogn, hvor hun havde fint udsyn og kunne vinke til de mange hundrede fremmødte. Tak for i dag. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.